Nina, vi er ude her i aften med... normalt plejer det at være på nogle forskellige pladser, det hele foregår, men aftenens tema, det er omkring... Og hvor vi er ude på et sted, hvor vi... Lige nu et hemmeligt sted, hvor vi er lige nu. Men hvad er formålet med det her? Jamen, formålet er, at vi skal oplyse omkring, hvad der foregår ind i psykiatrien. Hvad der sker bag lukkede døre, som medierne ikke kommer frem med. Det kan være for eksempel, at der er alt for mange overmedicineringer i psykiatrien. Der er alt for meget tvang, der sker. Der er alt for mange magtmisbrug, der sker. Unødvendige bæltefikseringer. Der er elektroshock, som er lovligt i Danmark, hvor det går ind og sætter strøm til hjernen for at dæmpe depression og selvmordstanker, skulle det være. Men det er jo en forudsætning af hjerneskade, kan man sige. Og alle de ting her er der ikke fokus på i medierne. Det, der er fokus på i medierne, det er nogle gange fra politikken af, der kommer nogle gange en sag omkring et bestemt sted, hvor der sker noget. Men ellers er der ikke fokus på de her ting her, og det synes jeg er en skam, så vi skal ud og have noget fokus på psykiatrien omkring, hvad der foregår derinde, fordi der er så mange ting og sager, man kan snakke om her. Hvorfor lægger man låg på sådan noget? Hvorfor kommer det ikke frem? Jamen, fordi at det skal jo også være på en måde, det skjuler, at det ikke er godt at gå i psykiatrien, fordi der er penge i det. Det er profit. Så det er derfor, at de prøver at holde det skjult, også fordi at de skal have deres kunder. Og det kan de ikke uden, de får medicin, de her kunder her. Så det vil de gerne have. Nu har man jo været fremme med Sundhedsstyrelsen, og de og mange af deres midler er betalt via medicinalfabrikker. Er det samme problematik, der er inden for psykiatrien? Jeg vil helt klart sige, at medicinalindustrien og psykiatrien er, du ved, altså de er lomme på hinanden, vil jeg sige, at mange psykiater er. Så det er et stort problem med penge, desværre. Udover kritik, så gør I også opmærksomhed på det blandt andet på Facebook. Hvor kan man læse mere om det her? I kan gå ind på min psykiatrigruppe, hvor den hedder på Facebook. Psykiatri-eksisterer psykisk sygdom egentlig. Og det er en kæmpe gruppe på over 1000 medlemmer, hvor vi skriver kritik omkring psykiatrien, og der er også nogle andre, der kommer ind og deler deres historie omkring, hvordan de er traumatiseret derinde, som også er et kæmpe stort problem. Så derinde, og du kan gå ind på min hjemmeside, der hedder stoppsykiatriensagenda.kusar.dk. Og så generelt bare søge ind på nettet. Der er også død psykiatrien og nogle andre forskellige sider også. Hvordan ser man fra politisk side på det her? Fordi noget, der bliver lagt lidt låg på, men som så kommer frem på blandt andet på Facebook-medierne. Hvordan reagerer det politiske verden på det? Jamen altså, jeg tror helt klart, altså for eksempel nu siger vi lige fra, jeg tror det var sidste år, der fik de en belønning på 400 millioner til forsøg med bæltefiksering, tror jeg det var. Og det er jo helt hen i vejret. Vi skal ligesom væk fra tvang, vi skal væk fra bæltefiksering, vi skal væk fra alle de ting her. Men det er jo bare lovligt. Hvorfor er det lovligt at sætte strøm til hjernen, som er skadet for mennesker? Det kan jeg ikke forstå. Altså, der er så mange ting, som der skal ud. Og i dag, der har jeg for eksempel skrevet ind med menneskeomsorg. For det er det, vi mangler. Vi mangler kærlighed, vi mangler de sunde alternativer, som der heller kommer frem. Vi skal tilbage til naturen og psykiatrien skader. Du skal til videre med kritning i aften, og det foregår som sagt på uden for et behandlingscenter i Storkøbenhavn, hvor jeg er lige nu. Hvordan oplever du, at du bliver taget imod sådan noget, når du laver de der auktioner her? Hvordan det bliver taget imod? Jamen, lige nu så er der ikke rigtig nogen fokus, der er ikke noget politi omkring. Nu tænker jeg også mere på behandlingssystemet. Reagerer de på det, når I er ude og med det budskab her? Altså, jeg vil sige, at vi har ikke prøvet det mod psykiatrien endnu. Men vi har prøvet før, hvor jeg lavede en aktion på internettet omkring en kritaktion til en anden sag, hvor der var en, der var bæltefikseret i over 80 dage, uden det var nødvendigt. Og der fik faktisk hende, som der havde kontakt med ham, fik faktisk et opkald fra politiet i dag og sagde, I må altså gerne demonstrere derude, at vi ikke får noget videre om, der er sådan nogle ting der. Og det er som om, de holder øje med os på en eller anden måde. Du ved, psykiatrien også. Så der er lidt fokus der, men nu vil vi se, det kan være, der sker noget i medierne, det kan være, der sker noget, fordi man manifesterer noget fra psykiatrien af, eller du ved, nogle ting, man har fokus på, så kommer det frem i medierne lige pludselig. Så man kan aldrig vide, men vi håber, at det kommer ud til folk, og at folk kan være lidt mere kritiske omkring psykiatrien og hvad de putter ind i kroppen. Det lyder rigtig spændende. Fortsat god aften. Tak lige meget.